Yo voy a hacer el video en energidrikstest, og vi tester Coca-Cola Energy. Energidrikstest er ved at komme til en anden. Vi rammer snart de 100 afsnit. I kan se, at det er den tredje, der kommer i den uge, fordi der kommer ikke Monday Man, det kommer det. Det er som jeg sagde på stream, så vi afgør det med 4 energidrikstester nu, så vi kan nå det inden årets slut. Så lad os smage det der. Og det skal være bedre, end jeg husker. Det smager lidt. Den er bedre end Ripple Cola, 100%. Men det er ikke noget hurra overfor. Jeg vil kun give den 3 stjerner. Jeg vil klamre. Så hvis jeg 3 stjerner indtil videre, like og subscribe.